hvad er der på? Velkommen til den 15. december. Nej, 16. december. 16. december. Torsdag den 16. december. Torsdag den 16. december. 16. Torsdag den 16. december. Torsdag er det. Jeg har godt allerede den torsdag den 16. Ja. Jeg er bange for, at vi har springet aftenen over. Det har vi i hvert fald ikke, fordi vi har lige drukket den 15. Jamen, så er vi færdige. Så har vi det, tak. 15. Der er en, der mangler her. Er det dig, eller er det... Det er ikke mig. Det var så... Han drak lige din. Nej, men jeg har drukket min. Det var bare dig, der mangler. Hvorfor er det ikke drukket din? Jeg slår. Så er det min der. Nå, dem. Det er bare ikke en skid. Vi er den 16. december. Var det ikke sådan, det var? 16. december. Torsdag. Velkommen til. Okay. Og chatten. Får vi streamet op på 2.000 viewers, så bunder jeg en øl ud af det, vi drikker. Og per 100 ekstra, der bunder jeg endnu en øl. Okay, så er vi klar. Pum. Men vi skal tage videre nu. Vi er i gang med at klippe noget nye julepønt ud. Vi er i gang med at køre en lille fint omega-lul. Fedt julestjerne. Og i dag der skal vi snakke om gode tips til at score en dame på. Og så skal vi også lige tjekke alkometeret hurtigt. Jeg vil lige køre alkometeret hurtigt først til mig selv. Hvis det bliver juleklippet. Jeg er bange. Fuck mig, fuck mit liv. Jeg hader mig selv. Skål. So omega-lul band. Jacksack. Omega-lul. Jeg ved ikke, hvordan jeg samler det her. 0,9. 5,1. Gotta pump those numbers up. Those are rookie numbers. Jeg var 1,43, så jeg ved ikke helt. Men I står bare kværner tips, som er alt helvede til derovre. Ja, jeg har lavet en julestjerne nu. Stop the count. Ja, men dag er det selvfølgelig den 16. Så derfor betyder det, at vi skal frem med den 16. øl. Hvor den hen? Hvad er det, man har nu? Jeg vil lave en julestjerne. Det er jo, altså... Nej, for helvede. Nej. Fuck! Jeg hader lige pludselig mit liv. Jeg hader mit liv. Hvorfor? Jamen, vi kan stakke op øl her, der hedder Blank Mist. Nej, det gider ikke. Det er fra bryggeriet Frank. Det er en øl af en anden verden. Vi snakker en øl med 7,2% fra Randers Bryghus. Ufiltreret og upasteuriseret. Scottish Wee Heavy. Mørke malt og karamelsmalt giver sammen. Hvor har du julekilskab? Fuck! Det er den 16. i dag. Og derfor skal vi drikke endnu en... Så er vi også 2/3 igennem. Ja. Og derfor skal vi drikke endnu en øl, som ligner nordsøolie. Jeg tror, den kommer til at smage lort, ligesom de forrige. Den næste er en stout. Ja, den næste igen en stout. Hvor er julebåndet? Se ham her. Julebåndet henne. Julebåndet, det ligger lige her. Nå, det er der god jul. Ja. Ja, tak så. Ad for helvede. Okay, drenge. Skal vi lige klippe hold i den der? Vi er nødt til lige at slå fast her engang. Hvad er det? Vi er nødt til at lige tage et kvarter på et tidspunkt. Kan vi ikke tage det nu så? Nu har vi lige hældt op. Vi er nødt til at tage det nu, det her. Okay, det er det selvfølgelig Black Mist fra bryggeriet Frank. Og det er, jeg tror, det er 5. irriterende 30. mørke øl. Vi drikker i dag. Og det her desværre selvfølgelig er ligesom det, man altid gerne vil have ud af øl. Hver er det altid af noget karamel og noget chokolade og noget rygmalt. Og krydderurene. Den er udfordrende og let drukket. Så det betyder, at vi skal drikke langsomt. Og det er godt, fordi vi har åbent noget tilbage i dag. Så jeg tænker bare, at vi begynder at slå op i vores øl og tage en dufter hurtigt. Hvis der er nogen, der er klar på at drikke lidt med mig her. Nej. Det er det ikke. Altså... Hvad her du? Den verden. Ja, okay, jeg snakker med. Jeg dufter bare alt det andet mørk lort, vi har dukket i aften. Sådan klam sødt og lidt tykflydende. Hvis der er nogen, der har bettet på, at jeg brækker mig. Ja, det er sandt. Det er nu? Ja. Jeg tror, det er efter den. Er det dem, der har tippet en træner på, at du brækker dig? Er det nu? Jeg tror, det er efter den her, ja. Okay. Skål. Jeg siger smagen. Slush. Går i hvert fald lige ud og giver den et forsøg, fordi jeg holdt kæft for en udlæg. Ja. Det var egentlig fint nok. Det var faktisk ikke galt. Overhovedet. Der var krydring i. Ja, men det var bedre end de andre stouts, vi har drukket. Så på din trøje bare spørger, jamen det er Julies mor, der lavede den. Jule, han hedder Julius Shop, og hans mor, hun hedder Tema Shop. Så det er Julies mor, der lavede den. Stop, jeg hedder LK. Jeg hedder ikke LK. Jeg hedder JK. Jeg tager ingen else. Jeg tænker ellers, vi er helt tale, så er det dig. Husk nu at købe jeres julegave inde på andesim.dk. Ja, ja. Der er undertøj til kvinder, der er undertøj til mænd. Har I lyst til at tabe kæresten? Gå ind og køb. Jeg siger bare, jeg er en kæreste, det har du ikke. Andesim undertøj. Nej, jeg har ikke 3 års jubilæum på den 15. december eller hvad. Har du købt undertøj til din kæreste? Ikke nu. Jeg har ikke fået det selv gratis. Præcis. Inden I slår op juleaften. Ikke fordi jeg siger, at jeg kan se i fremtiden, men... Hvad?
Hvad? Hvad? Hvad? Hvad? Hvad? Ja, okay, ja, okay. Så også det. Mig og min kæreste, vi blev kærester den 10. september. Nå, sidste måned. Fuck din mor, fuck din far. Det er svær pizza. Nå, men... Svær pizza. Du tabte en chip ud af munden. Jeg har ikke tabt en chip. Du har gennemsuttet din chip. Må det toiletpapir, dit fucking hjerner? Det er jo ikke en chip. Prøv at sige til jer, du har tabt en chip. Det er fucking et stykke køkkenrulle. Men så består mig. Bare fordi I ikke juler nok. Jaksalje, han er lidt stiv. Ellers så har vi godt. Jeg har ikke mærket, at I kommer til at tage lidt tid med at drikke jeres resten af jeres ladoche her. Jeg har fandt min. Nej, du har ikke. Det er min, det der. Nej, det er den, jeg bundet. Så er jeg færdig. Tror ikke, der er nogen bytur i dag? Der er 100% bytur i dag. Jeg kan ikke stoppe, når vi er færdige nu. Når klokken lige bliver svælet, og vi er færdige. Jeg kan ikke stoppe. Nej, hehe. Der er heller ikke nogen bytur i dag. Selvfølgelig er nogen bytur i dag. Det er først den 25. december. Jeg tror, der kommer en time 13 der. Jeg tror lige, der er blevet tippet en 13'er med Julie. Er der blevet tippet en 13'er? Jeg tror lige, der er blevet tippet en 13'er med Julie på toilettet. Så alle dem, der har pointeret ja til Julius, tjek lige af og vær glade for jeres valg, fordi at I har lige vundet, eller kom et sted tættere på at vinde. Hvad har de vundet, Jacob? De har vundet en rygsæk med Antisimple logo, fyldt med alkohol. Men nej, vi tager ud i byen den 25. december. Det bliver rigtig godt. Og ja, Jacob K. X. Jacob K. Det er på næste gang, så mange vi gør den her lige nu. Han skal ham her, han skal bare lige op og stå. Han skal lade være med at læne sig så meget. Han skal lige op og stå. Kom så. Stå op. Har du godt? Du brækker dig. Fedt. Okay, alle sammen. Han har brækket sig. Kryds den af. Bum. Hej. Havde I gættet på det? Du gættede ikke jamen, på jeg gættede, ja. Nej. Du gættede nej. Jeg gættede, jeg gjorde ikke det. Jeg tager min fucking tip den 13. Du tager op tip den 13. Hvor sagde den, mand. Der er folk, der siger, der er 2 covirus lige nu. Er den land? Ja, han er lige hos den 500 viewers. Nå, okay. Jamen, det er jo den anden. Det er den anden. Fordi det er jo rigtige viewers. Vi skal have accounteren til 2K. Og så vundet jeg. Jamen, hvorfor skal der bundes? Fordi jeg sagde, at hvis vi går over 2K, så rammer så bundet en. Ja, skal vi så ikke... Ja, okay. Okay, altså, vi er blank derude, hvis det er. Men det er jo lidt ligesom sådan en... det er en anden, det her. Altså, fordi... Folk sagde, jeg bundede for 2K, så bundede en for hver 100 år. Ja. Men nu er der kommet 400. Nu er vi 2,3K, så skal jeg bunde 4. Nu er der kommet sådan igennem det host, så det, ligesom det er jo... Det er unfair, det er ikke rigtigt. Jeg skal nok bunde en for over 2K. Men er det ikke naturligt over? Fordi hvis jeg bunder 4, så er jeg bare done. Så ødelægger jeg aften. Hvad vil I helst, drenge? Skal jeg bunde 3 og ødelægge aften, eller skal jeg bunde 1 og blive ved? Jeg vil sige, hvis du... Ja, tak. Jeg takker. Jeg vil sige, om der er 1500, eller om der er 2500. Det er fandme ligegyldigt, mand. Bare folk siger... Der er sådan halv mellem 1 og 3. Det var faktisk... Altså, der for helvede, der er lige kommet fucking... Altså... Hvad? Jeg ødelægger jo altså sådan hele aften nu, hvis jeg gør det her. Ja, jeg gør det. Jeg gør ikke det her. Så vil du lære en deal? Hvad er det? Hvad er dealen? Du nubber en øl, og folk de nubber 2 ting ind på antisimple.dk. Ja, tak så. Ja, okay. Okay, skal vi lave de endnu bedre deal? Jeg nubber en øl, og folk de sælger mig 800 kroner på MobilePay. Nej, jeg nubber en øl. Og så kører jeg dem lige splittet over resten af tiden, så. Glad for, at I gør at komme ind. Tusind tak for hostet. Hvem var det, der hostet? Kan I lige få at vide, hvem der var, der hostet? Det var Kyrenex 2XX. Hvad sagde du lige der? Du lød som halv chips, halv mand. Kyrenex 2XX. Kyrenex 2XX. Snak op. Altså chat, jeg vil bare sige, at vi er 15 bajer inden. Der er ikke nogen grund til, at kan nogen impulse her. Nej, det. Jamen, jeg er lidt en svans. Jeg kan ikke finde ud af det. Vil du skrive Benz? Jamen, er det... Det er jo ikke det, du ser mig. Det er slet ikke advendigt. Nu er det. Det er slet ikke advendigt. Det er overhovedet ikke tæt på. Overhovedet ikke. Jeg kom bare lige tilbage. Jeg så Benson, han havde doneret helt vildt. Fuck din forhold. Julius' hjemmelavede chips. Hjemmelavede chips. Ikke hans. Men... Tjek Julius på Mille. Jo, det er sådan, der ikke er enkelt. Alright. Lad os se, hvad min promille er. Den er på høj. Nej, du har lige... Jeg har lige brændt mig. Jo. Stiv på en tirsdag. Ja, sådan det. Det er kun sådan den 15. Det er kun den 15. Der? December. 16. Ikke den 16. Jo, den 16. Jeg kan bare sige folk, der mener, at 15. Whatever er delt i 3. Vi er 3 gutter, der deler den samme øl. Jeg kan godt fortælle jer. Hvis det var en grøn tubor, så ville det ikke være en skid. Men hold kæft, nej, det her lort her. Det er bare... Det er julebryg. Og nogle fejrer julen, det er i hvert fald procent. Det er nok 30 øl per mand, nærmere. Nej, 30 øl i alt.
Dem, der fejrer julen, er i hvert fald matematikerne, fordi der er så mange procenter i år, I slet ikke fatter det. Og så er det hele lort, ikke? 1,29. Chat, det er efter, jeg brækker mig. Det er efter, jeg brækker mig. Hvornår er det vanvidskørsel er? Det er 0,5. Nej, det er ikke vanvidskørsel. Det er bare 200 kilo, eller? Er det 2,0, eller? Det er faktisk gode, eller? Det er virkelig gode. Meget gode. Så sidder de her os i en chips, eller? Det er ikke min. Jeg er på mig. Næste øl. Skal vi have et nyt afsnit? Det skal være. Var det den sejste, vi drak det her? Jeg ved ikke, men den smagte af helvede. Det kan jeg huske, jeg bare ikke mig. Hvad afsnit er ved, fordi den er gang med reset counteren. Tak fordi I ser med i afsnit 17 af Jackstyles YouTube-kanalen, og vi er tilbage i næste afsnit på YouTube-kanalen Jackstyles. Vi ses second. I morgen, vi ses i morgen. Vi ses til den 17. Kom så, hey! Hey! Kom lige med, kom lige hen.